Hej og velkommen til Nybole Thomsen, det med han led. Vi er ude i Hammeren 36, og den sætter vi ned med 100.000, så listen har en ny udbudspris på 1.895.000. Vil du gerne ud til ejendom, så ring til os i dag på 6316 01 01 og tag afsted for skibhus. Vi glæder os til at høre fra jer.